I forbindelse med klassetur til Strands efterlyser forældrerådet forældre, som vil medbringe madvarer til turen, eller som vil komme og være sammen med klassen nogle timer. Der er udarbejdet en liste over, hvilke ting forskellige forældre medbringer, således at man ikke medbringer de samme ting. Og den liste kan man se ved, at man går ind i nyeste dokumenter og klikker på klassetur til Strands. Her kan man ikke umiddelbart selv skrive sig på. Det gør man på en anden måde. Jeg lukker lige ned. Så går jeg over i arkiv, over i venstre side, vælger dokumentarkiv, og den fil, der hedder klassetur til Strands, der vælger jeg redigere dokument. Her kan jeg så se, hvilke madvarer der efterlyses, og her, at man kan vælge at være sammen med klassen, for eksempel tirsdag fra 14 til 22, og så kan man skrive sit navn her. Og når det er gjort, skal man lige huske at vælge gem. Og så kan man lige klikke på forside igen, og så se om det er slået igennem. Jeg vælger lige klassetur til Strands. Det er det så ikke helt endnu, så trykker jeg lige F5 for at opdatere computeren, og så er det kommet på. Vil man hellere sende en mail til Thomas Sebstrup om, hvad man vil bidrage med, så skal jeg gerne sætte det på listen.